Hej sammen, velkommen til den her video. Så i dag vil jeg lave en, nej, jeg har ikke brugt det. En day in my life, tror jeg, men altså i dag så skal jeg have undervisning. Ja. Jeg skal tage i skole, så jeg tænker, vi ses efter skole. Om 6 timer ses vi, tror jeg. Ja. Så nu er vi lige blevet færdige med vores skole. Hjem. Okay. Vi skal til at cykle hjem, så yes. Kan du må lege? Nej. Det er det, skal vi forbi. Du kommer med på en YouTube-video. Må du gerne det? Mig? Ja. Nej, det ved jeg ikke. Okay. Må din stemme gerne være med? Ja, det må den gerne. Ja! Vi siger hej igen. Du siger lige hej til mine 500 følgere. 505 følgere, tror jeg det er. Nu flexer jeg lige. Annette. Nej, Amette. Annemette. Vil du ikke lige sige hej? Vil din stemme gerne lige sige hej? Anmette. Så jeg er glad for, at din stemme at være med, ikke? Ellers så skulle jeg til det hele det her klip ud. Ja. Okay, så nu skal vi lige hurtigt have vores cykelhjelm på, sådan vi ikke dør. Hvorfor ligger min jakke og min cykelhjelm nede på jorden? Faktisk ikke. Hvem har dog? Jeg faktisk, jeg laver en day in my life i morgen. Nej, jeg tror lige, jeg trækker dig. Ja, se min rigtig grimme cykelhjelm. Og jeg ønsker dig en sådan fuck. Jeg havde faktisk vildt i går, men det har jeg allerede sagt for anden gang. Jeg er faktisk bedst i. Jeg føler altid, når jeg siger, det skal blive spidt, så kun jeg skal tage det meget. Du har haft fødselsdag. Jamen, jeg skal holde familiefødselsdag. Der vi skulle i weekend. Jeg kan faktisk ikke lave en billet til det. Så, nu. Jeg tager også 1 minut til det her på. Wow. Men jeg tænker lige, vi ses ud ved cyklerne. Nej, jeg tænker lige, vi ses ud ved cyklerne. Okay, så. Vi er ikke ude ved cyklerne. Så det er jo bare perfekt. Ej, det regner. Det skal lige stå. Nej, det gør ikke så meget. Skal vi se, hvor smukke solen går her. Så vi står lige med nogen, vi kender. Du kommer med på YouTube for. Okay, det var lille account. Det er fordi, det var sådan nogle små piger, vi lavede ikke til. Fordi vi er bare blevet bedst i svømme. Ja. Ej, jeg kan godt lide at finde ja, det var sådan et akavet. Ja. Se min cykel. Undskyld. Hvor er min cykel henne? Hvor den er den her? Så, nu er jeg ved min flotte, grimme cykel. Og jeg står som de her. Ja. Ja. Så nu skal vi bare tage cykel hjem. Nej, okay. Så siger du det. Okay, men jeg får faktisk så. Okay, så nu, der skal vi til at cykle hjem. Ja, nu skal vi egentlig bare til at cykle hjem. Ja, og det bliver jo rigtig fedt. Ja, hej. Så nu er jeg bare kommet ind på værelse. Nej, jeg har ikke filmet, at jeg kom hjem. Min elplan er lige til opladning, og så tænker jeg egentlig bare, at jeg vil sidde og redigere lidt, eller sådan et eller andet spændende. Overhovedet ikke spændende. Så nu vil jeg lige tjekke mine, mine sms'er, og så, ja, så ved jeg det. Så jeg tænker lige, at jeg vil have det her på. Og så bare lige sådan lidt hårdt lige falder ned, selvom det ser lidt dumt ud. Og jeg kan lige vise, at den er så blevet. Ja, den laver, så det er bare godt. En på blitz. Nej, okay. Ja, undskyld. Okay. Ja, ikke lige tage min meget grimme kop. Ja, men nu... Ja, jeg sad egentlig bare og kigger beskeder, og så, ja. Så nu faglægger jeg egentlig bare på Pinterest, og jeg havde det her, fordi det går sådan igennem, eller ikke, bro, det går igennem, ja, det går sådan igennem hinanden her, og ja, jeg ved ikke lige tage det der, men ja, jeg ved ikke helt, hvilken farve blomsten skal være, det kunne måske være sådan gul, jeg tænker, den kunne være flot i gul, eller sådan rolig gul, ja, men det er egentlig bare, hvad jeg sidder og lever. Okay, så nu ser den bare sådan her ud, jeg har lige været i gang med sådan lidt, og før var det jo kun det her, og nu er det hele den her, og så skal jeg også bare lige farve det her blad. Og jeg skal farve den der. Og det synes jeg, det er fandme. Men. Ja. Så jeg tænker bare, at jeg farver det her. Hele det her blad. Og så farver jeg også lige den her. Dernede. Ja. Hvis den her. Men, ja. Jeg tænker lige at vende tilbage sådan efter. Jeg sådan har. Ja. Efter jeg lavede det. Og så må jeg lige se, hvad jeg så lever. Så jeg tænker lige at farve. Okay, er vi klar? Nej. Hvor er det sjovt. Nej. Så nu bliver jeg bare fandme for lidt.
Det er altså fordi, den er 10 farver, så går det simpelthen meget ind. Men nu gør vi noget klar. Nu er vi næsten lige at tage den. Den er rigtig. Nå nej, vi er faktisk helt færdige nu. Så. Jeg mangler lige den her, og den tænker jeg, der bliver den her farve. Her. Den her farve. Den her. Jeg ved ikke, hvad farve den her. Jeg ved ikke, om det er sådan en, jeg tror, den er brun. Prøv lige at se, om den er rigtig brun. Sådan en her brun. Så det er ikke nok rigtig varmt. Jeg ved ikke, ikke. Jeg synes, det er rigtig sådan her. Så. Den var sådan her. Det er ikke farligt. Så, ja, nu kan vi lige bare strikke, hvad jeg godt så, ja. Se, den var sådan, nej, det er ikke den her farve. Jeg kan vise det. Så. Den var rigtig godt. Okay, så jeg har lige været i bad. Der er også gået tid. Jeg har lige fået nyt tøj på, fordi jeg har været i bad. Ja. Så, jeg ser stadig YouTube. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at jeg vender tilbage, når der sker noget spændende. Så nu trækker vi op, og vi skal snart have undervisning. Du skal have undervisning. Jeg skal have. Og Tiana. Og Tiana. Hej. Og jeg tror ikke, hun er så frisk i dag. Det er på en måde lidt godt, fordi det er første gang, jeg får undervisning i hende, så jeg er faktisk lidt spændt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er spændt. Ikke så meget. Jeg føler lidt, at jeg skal skrive, og det kan Tiana også godt mærke på mig. Ja, det kan du godt mærke på mig. La vida es un carrusel, Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. Bakke ned. Han der. Se, hun gør ikke noget. Det er ikke de. Ja, du må gerne tage videoen bagefter. Nu vil jeg egentlig bare lave en outro, og der er lige en virkelig vild ting, jeg skal sige. Vi har ramt 500 subscribers. Altså, det er jo fuldstændig sindssygt. Altså, er I sindssyge i... Oh my god. Er I sindssyge? Tusind tak. Og nu er der kun halvdelen af dem. Når vi får så mange her igen, så har vi 1000 følgere. Det er helt sindssygt at tænke på. Og jeg er så taknemmelig for, at vi har ramt 505 følgere. Ja, nu er det jo så 5 følgere. Jeg skulle måske have lavet den her lidt før. Men ja, jeg tænker måske, at I kunne skrive et eller andet, hvad jeg skulle gøre som sådan en 500, hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder. En 500 challenge, eller hvad det hedder, fordi jeg har ramt 500 subscribers. Og det vil jeg virkelig gerne være med til, så ja. Men I må rigtig gerne blive ved med at abonnere, så vi kan komme mere om det her. Og jeg er bare vildt glad, så tusind tak. Og ja, så håber jeg bare, at I vil se med i næste video. Og jeg håber også, at I har nydt den her video. Ja. Og jeg håber også, at I har nydt den her video. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!